Velkommen til den her video. I dag har jeg min lillebror med, og i dag skal vi teste de her Morten Mønster Mix 1 med sur og far Mønster med hvad kan du? Den her hedder Surt Show. I kan lige se, hvordan den ser ud. Og den her, det er sådan noget. Vi starter med den her. Du kan lige ordne mig den. Og det er, den hedder Hvad kan du? Og det er en ørgade. Min lillebror har lige åbnet den. Vi hælder bare lige en lille smule ud. Ja. Og se, det er cirka sådan en her blanding der. Over i sådan her. Der er spejlæg. Jeg har taget sådan en svamp. Du. Kan du gå lige lidt kridser? Ej, de er hjerter. Okay, jeg skal lige smage. Se, jeg giver det universitet til noget. 3, 4. Vi skal lige smage de her hjerter. Hvad skal de sige? 6. Det ser sådan her ud. Det er bedre. Nu skal vi prøve Surt Show med Max Mønster og Morten Mønster. Det er fint også. Det er alt sammen er surt. Jeg tror, jeg tager den her. Det gør også. Og der er også sur cola, sur spejlæg og sur den her. Prøv. Vi tager lidt sure. Sådan. Jeg synes ikke, jeg er særlig gode. Hvilken kan bedst lide? Ja, jeg kan også bedst lide den her. Jeg giver den her 4. Sur. Ej, jeg giver den 5. Der er ingen, der kommer op på en 10 ud af 10. Så ja, tak fordi I så med.